ikke så mange, som man lige har håbet på. Jeg er blevet mor, så det er så dejligt at være her. Jeg er blevet gravid med det der barn der, og måtte rykke mit show et år. Det kostede mig 1,5 millioner, og det fortæller jeg hende hver morgen, når hun vågner. Ej, hun er flink nok, det er slet ikke det. Jeg var lidt nøjere i starten, det må jeg sige, fordi de er små, de der babyer der. Så jeg vågnede bare hver 6. sekund og sådan, trækker hun vejret, det er vigtigt, hun trækker vejret. Altså efter en måned er man også lidt, kan også være ret med lidt søvn. Det er super dejligt at være her, og jeg har savnet jer. Og så var mine venner sådan, nå, så skal du ind i galaen, Linda, rigtig ind og svine dine kollegaer til. Nå, nu har vi jo også hørt, altså jeg har jo hørt Mattesen og Mick kamp svine dig i samtlige af deres shows, så nu må det snart være din tur. Hvor jeg sådan lidt, den der kendisklub, hvor de sviner hinanden, jeg nægter simpelthen at synge ned på det niveau, var min første tanke. Lige indtil min veninde Pernille, hun er sådan den dumme i vores gruppe, ikke? Det er ikke bagtaleri, vi siger det også til hendes ansigt. Indtil hun siger, Linda, den er også svær med Mick og Madison, fordi det er svært at sige noget sådan rigtig grimt om deres udseende. Snakker vi om de samme mennesker nu? En flok drenge, der ligner 2 førbilleder fra en kampagne mod indavl, altså. Og de har fået børn. Begge 2 har fået børn. Det gør man altså ikke. En ting er lige en pose lort, alt forladt. Det kan man ikke selv gøre for. Men man bærer da et ansvar, når man er grim. Man kan da ikke bare bolle løs. Altså, hvad er det for manerer at bevare os? Miks kone er pæn, men er jo ikke pæn nok til at trække gennemsnittet op. Nu har vi en lille gruppe sammen, så kan jeg godt sige, at jeg synes, stand-up-branchen er blevet super nederen. Altså. Der er kommet sådan en ung generation, som tror, man skal til at være lækker. Nu er det ikke dig, jeg taler om, Klintorius. Men der er kommet sådan en ung generation, som tror, man skal til at være pæn. Og man siger, har du ikke fattet konceptet i stand-up? At man skal have lækkert hår, og man skal være veltrænet og velsøjneret. Der vil jeg til gengæld godt have lov at rose Mattesen. Den bølge nægter han hårdnakket at ryge med på. Altså. Han er 2 bakkenbarter fra ikke at behøve at klæde sig ud som Stuart Stardust. Jeg synes, det er genialt fundet på, hvis du spørger mig. Nu er jeg er ret vant til, at folk bliver krænket over alt, hvad jeg siger. Det har ligesom været standard hele min karriere. Men jeg er nødt til at dele det her med jer, fordi det var en ting, jeg aldrig nogensinde havde oplevet før. Og det var en fan, som blev meget krænket over, at jeg bollede mænd igen. Det startede super fint, men hun skrev rigtig sødt til mig, indtil hun vender på en tallerken. Hun starter med at skrive til mig. Søde du, tak for alle dine shows. Elsker det, du laver. Jeg svarer tilbage igen. Hejsa, tak for det søde ord. Jeg er glad for, at du kan lide det, jeg laver. Absolut. Hun skriver tilbage igen. Laver du flere filmsart? Elsker dig. Du er så grineren. Jamen, det synes jeg jo også. Så jeg svarer tilbage. Muligvis, nu må vi se. Skønt, du følger sådan med. Så sker der det. At hun lidt sent finder ud af, at jeg er begyndt at lege med mænd igen, og vender stemningen en lille smule. Hun skriver, goddag, har hørt du for pikke nu? Fy for helvede, hvor er det ulækkert, hvad laver du dog, menneske? Jeg er ikke for fin til at svare tilbage, så jeg skriver, kan se, du skriver pikke i flertal, jeg ved ikke, hvad du har hørt, men han har kun én. Hun svarer tilbage. Seriøst, synes du ikke, du skylder dine homoseksuelle fans en forklaring? Og jo, bevares. Hvordan forklarer jeg det? Det er noget med, hvis manden ligger på ryggen, og kvinden så, ej, det er nemmere, du googler, skriver sig til. Det synes hun ikke er særlig morsom. Og hun trigger lidt og skriver, hvad er du morsom? Ha, ha, ha. Ironi kan forekomme. Fucking held og lykke med det, elendige pigsutter. Og lige der kan jeg mærke, der holder den lidt for mig. Der stopper festen. Piksutter bevarer skyldig, men elendige. Hvad er det for nogle rygter, der blev sat i gang der? Undskyld, når man har gjort så meget umage med noget gennem mange år, faktisk siden man var 10, så gør det da ondt, at der bliver tvivlet på ens kunden. Jeg tænkte, fuck hende, hun kan sige, hvad hun vil, ikke? Så længe Trustpilot siger noget andet.
Det har været så hyggeligt optræde for jer. Tak fordi jeg var kommet. Ha' en god aften.